Hej derude. Jeg står foran vores vildhundeanlæg med vores fire vildhunde, voksne vildhunde. I regnvejr, gråt og trist, januarvejr, som egentlig er meget symptomatisk for det, jeg skal til at fortælle jer. Fordi jeg har endnu en gang fået lov til at overbringe en trist nyhed til jer, og dem vil vi jo altså gerne dele med jer, fordi det er sådan en stor del af vores arbejde som dyrepasser. Vores vildhundevalpe, som vi fortalte jer om for noget tid siden, de er væk. Alle sammen. Og vi ved ikke, hvad der er sket præcist. Her har vi ladet naturen gå sin gang. Jeg har arbejdet med vildhunden i snart 13 år. Og det eneste, jeg sådan med sikkerhed har lært om vildhunden, det er, at jeg er blevet meget ydmyg omkring at skulle udtale mig om deres adfærd, fordi de opfører sig meget forskelligt fra individ til individ, fra flok til flok og fra situation til situation. Den her gang, der fik vi 8 valpe, det kunne vi se på vores overvågningskamera inde i fødekassen. Og det så rigtig godt ud. Der var lige det arbejderbeje, at Majsan, som vores nye tæve hed, hun fødte allerede 5 uger efter introduktionen. En vildhund går drægtig i cirka 10 uger. Så hun er jo født for tidligt. Det betyder, at hun har været drægtig, da hun kom fra Borås i Sverige, hvor vi fik hende fra. Så det var vi jo lidt spændt på, hvordan hannerne så ville forholde sig til de her valpe. Men det så faktisk rigtig fornuftigt ud. Majsan var i hvert fald en god mor, men der var noget, vi stussede over. Og det var, at hannerne deltog ligesom ikke. Hun havde ellers tilsyneladende udvalgt sig en alfa han, altså en, som er den stærkeste af hannerne, og som får lov til sådan at være hendes mage. Det så det ud til, at hun havde valgt, og han burde så egentlig have hjulpet hende med de her valpe. Han skal komme ind til hende i kassen og gylde mad op til hende, men i stedet for så vi, at Majsan hun forlod valpene og gik selv ud og åd. Og det stussede vi selvfølgelig over, men alt så godt ud. Vi kunne se, at valpene voksede og blev livligere og livligere, og de nåede altså at blive over 7 uger gamle, så vi troede, den hellige grav ville forvare. Men da de så begynder at komme ud af kassen, så ser det egentlig stadigvæk rigtigt ud, men pludselig kan vi kun tælle 6. Og der var 8 til at starte med, og så kunne vi kun tælle 5, og så var der pludselig kun 3, og efter yderligere 2 dage var der kun 1 tilbage. Og den 25. december, 1. juledag, der kunne jeg kun se 1. Og derefter har vi ingen set. Og vi ved simpelthen ikke, hvad der er sket. Det er rent gætværk fra vores side. Måske har hannerne ikke haft et ordentligt forhold til dem. Vi ved, at det er meget, meget vigtigt, at specielt tæver har oplevet at være en del af et kuld, at vokse op i en flok, som så får et nyt kuld, for at blive gode mødre. De skal vide, hvad det vil sige at have valpe i en flok. Det har vores hanner ikke prøvet. De har ikke prøvet at blive storebrødre, om man så må sige. Så måske har det spillet ind, men altså vi har videoer fra det første møde, vi har observeret, hvor det ser helt rigtigt ud. De er stille og rolige med valpene, men måske har de alligevel været for hårde ved dem. Måske har Majsan ikke passet dem ordentligt, efter at de kom ud af kassen og begyndt nok omkring den alder, der er primært at spise kød. Der skal hun jo sørge for, at de får det, de skal have. Fordi en ting, som jeg bed mærke i, det er, at hver gang vi har oplevet, at hunde har mistet enten en mage eller en søster eller et kuld, så har de gået og pevet nogle dage efter. Sådan en helt klassisk lyd, som vi kan høre over hele parken. Den har vi ikke hørt den her gang. Og forleden fandt vi en valp. Vi var inde og fjerne knogler, som vi gør en gang imellem. Så fandt vi en af de døde valpe inde i anlægget, og den bare ikke præg af at være blevet bidt ihjel. Så hvad der præcis er sket, det ved vi ikke. Men i hvert fald så er alle vores vildhundevalpe væk. Det er rigtig, rigtig ærgerligt, fordi vi havde sådan glædet os til noget mere liv i anlægget og til at vise dem frem for jer her til sommer. Vi håber så bare, at hannerne måske har lært noget af den her omgang, og at det så næste gang, hvor det bliver en af vores egne hanner, der parer Majsan, lykkes for dem. Og at vi så får lov til at beholde det her kuld. Men det er situationen. Beklager og må overbringe den triste nyhed, men I skal i hvert fald ikke forvente at se unge hunde herude, når I kommer herude og besøger os.